Hej folkens, og glædelig jul. Jeg håber, I har haft en fantastisk jul. Nu er det snart nytår, men inden det bliver nytår, så vil jeg i gang med at samle den motor her. Der er sket lidt siden sidst. Det skete lidt bag jeres ryg, fordi at, jeg havde lige en makker på besøg, der sagde, ved du hvad, lad os lige få monteret det her topstykke her, så det bliver gjort ordentligt. Fint, så er det det, vi får gjort. Det topstykke her, det sagde jeg sidste gang, det havde været ude til planslibning og til, hedevandsvaskning. Jeg lægger lige billedet op her. Så kan I se, hvordan det så ud, inden det blev monteret på motoren her. Alt er spændt moment, ny toppakning, nye strækbolde, ny, pakdås til knasten heroppe. Der er nye pakdåser til både krumtap og til hvad end der sidder her. Og på den anden side, der er noget af motoren, jeg ikke kan samle færdig i dag. Og det er okay. Det behøver ikke at ske det hele lige nu. Men de dæksler, der sidder her på siden, jeg skal nok vise jer dem bagefter. De er blevet vandpoleret. Der er nye pakdåser i. Men alle boltene til dem har jeg sendt afsted til zinkbehandling, og de er først færdige efter nytår. Og det samme gælder alle boltene til bundkarret. Jeg mangler støtter til udstødningen. Men vi kan godt lige prøve at montere nogle af tingene. Vi kan få lukket blokken mere eller mindre af i dag. Få noget vandpump på, noget oliefilterkonsol, nogle vandstusser og tændrør og sådan nogle forskellige ting. Da topstykket så var monteret i går, så tænkte jeg, så får jeg lige dækket blokken af og får topstykket malet, så det ser lidt lækkert ud. Bare fordi. Ja, I skal nok finde ud af hvorfor, fordi når den motor den er samlet, så ligner det nærmest den er ny. Så det er sådan lidt dagens projekt. Det er, at vi begynder lige så stille, og det bliver både lidt mig, der snakker og viser, hvordan vi gør det, og det bliver også lidt timelapse. Så vi skal egentlig bare i gang med det. Vi skal have sat nogle støtter i til ventildækslet heroppe, så vi kan få lukket af her. Beklager. Der er noget vandpump, der er noget oliefilterkonsol, der er noget, benzinpump, der er noget, strømfordeler, tændrør, vandstus, nogle dæksler, nogle beslag, indsugningsmanifold. Og det bliver tidskrævende, og det tager lidt tid, og alle de her fiberpakninger, jeg har liggende til tingene, de skal have sådan noget pakningsklister, pakningslim. Det fik toppakningen også, det kunne I se på billedet. Fordi at for det første så er de nemmere at styre, når vi skal have det på, og for det andet så giver det lige en ekstra tætningsflade. Den her motor er jo egentlig kun ude af bilen, fordi at den dryppede olie 2 steder. Og jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig, at jeg kunne køre den bil her hele tiden, alle steder, og ikke være nervøs for, at jeg kommer til at holde på folks nylagte indkørsler. Så det er ligesom der, vi er lige nu. Vi får lukket motoren så godt af, vi kan. Vi får skiftet lidt ting ud. Hele bordet herover er fuld af enten nye dele, renoverede dele, vandpolerede dele, malede dele, zinkdele. Nu skal det her bare... Nu skal vi have samlet det her. I så sidste gang forbrugen blev samlet. Lad os bare komme i gang med det. Så det er, hvad dagens afsnit det kommer til at handle om. Jeg tænker, vi starter med fronten. Vi starter med at få sat en oliefilterkonsol på og noget benzinpump. Og nogle tændrør og vandstusser og vandpump og sådan noget. Og jeg skal gøre mit aller ypperste for at kameravinkel bliver, så vi kan se så meget som overhovedet muligt. Så jeg får lige sat jer op, så får jeg lige fundet noget sprøjt, noget klister til alt det her pakningslim, pakningstætner. Får vi sat nogle pakninger på og får smurt nogle o-ringe op, og det skal nok komme det hele. I bliver lige sat herover, så sætter jeg mig på en stol og begynder lige så stille at lave de her ting her. Jeg håber I er med mig. Tak for støtten.
så kom den til at se sådan her ud. Så skal den bare lige have lov lige at tørre en lille smule, så den bliver lidt klistret. Og så er den ellers bare klar til at komme på. Og jeg kan lige så godt få fundet det frem, jeg skal bruge. Den er stadigvæk ikke helt så klistret, som jeg gerne vil have den. Det gør det bare lidt nemmere at styre alt det her. Skal vi prøve at se her. Se, så sidder pakningen der nemlig. Og det gør det altså bare lige lidt nemmere. At jeg ikke skal sidde og styre pakningen samtidig. Sådan der. Tager vi lige føleren ud. Og vi kan også lige tage røret til oliefilter ud. Sådan der. Og så finder vi lige skraldenøgle. Det her, det er ikke en af de ting, jeg er allermest nervøs for i forhold til at spænde moment. Det skal bare spændes lidt jysk håndmoment her. Sådan der. Og jeg kan se, at der lige kommer en lille bitte smule klister ud, pakningstætner ud ved siden af. Det er okay. Det er faktisk bare lige præcis som det skal være. Så kan vi lige få skruet denne her op igen. Jeg vil lige have det hele tørt af. Gør vi lige sådan her. Sådan der. Op med dig. Sådan der. Godt. Hullet ved siden af, det er til en benzinpumpe. Den ser således herud. Det er den originale pump. Det er den originale pump fra bilen. Det er den originale Pierburg pumpe. Den er lige blevet renset ned og blevet malet. Der sidder O-ring både her, og der sidder O-ring her. Og jeg har lige en lille bitte smule motorolie heroppe. Og bare lige for god ordens skyld, så smører vi lige det på begge O-ringe. Ikke ret meget. Bare lige nok til, at jeg har ro i sindet. Så tager vi lige en bold. Sætter ind her. Se om vi kan få den til at tage lidt ved. Det kunne vi. Så tager vi lige en bold mere. Og se om vi kan gøre det samme med den. Sådan der. Sådan der. Kommer
skal vi lige tage dig af igen. Vi kan lige så godt, når vi er i gang nu, så kan vi lige så godt give os selv de bedste betingelser. For at det her, det bliver godt. Sådan der. Sådan der. Spænder ind til. Yes. Yes. Godt. Så langt. Så godt. Så kunne jeg godt tænke mig, at for den her over, der skal strømfordeleren sidde nede i hullet. Lige at få det blæst lidt af. Og få det til at se forhåbentlig en lille smule lækkert ud. Jeg har det simpelthen bedst med lige at sådan der. Så tager vi lige en 13'er gaffelnøgle. Og så tager vi denne her. Og der sidder også ny O-ring på. Det kan godt være, den ikke ser helt ny ud lige nu, men det er den altså. Det er igen. Den har bare lige været prøvemonteret. Gør vi lige sådan her, bare for god ordens skyld. Får jeg lige tørt fingrene af, så jeg ikke gør det her grimmere end højst nødvendigt. Og jeg ved, at den skal ned og fange. Se, sådan der. Sådan der. Og så har vi lige det her beslag, der låser. Og jeg kan huske, at jeg lavede nogle mærker i blokken og i strømfordeleren. Og de matcher der. Så får vi det på. Og den opmærksomme seer vil måske opdage, at der er en lille bitte farveforskel på strømfordeler og benzinpump i forhold til oliefilterkonsollen. Det er fordi, at oliefilterkonsollen, den er vandpoleret. Og det er strømfordeler og benzinpump ikke. Det er ikke noget, jeg er tryg nok ved at skille så meget af, at jeg kan vandpolere det. Godt. Så kan vi jo egentlig tage og smide. Skal vi smide noget vandpump på? Det tror jeg, vi gør. Jeg har et styks spritny SKF vandpump her, og jeg håber, I kan se det. Det vil jeg da være allergladest for i hvert fald. Så har jeg 2 fuldstændig ens O-ring her. Den ene, den hører helt sikkert til termostaten. Den lægger vi herop. Så gør vi lige sådan her. Bare lige for god ordens skyld. Så bare lige fugte den. Og få den lagt ind i. Sådan der. Så får vi lige tørt mine fingre af igen. Ja, det er sådan, det fungerer. Og det her, det er ikke en DIY eller noget som helst til at samle en motor. Det er simpelthen bare det, jeg lige kan gøre. Det gør jeg. Se, så tager vi de her 2 bolde ud, og de 2 lange bolde nedenunder. Jeg kan sætte den ene af de øverste i, men jeg sætter de begge 2 i. Og jeg skal nok fortælle jer, hvorfor bagefter. De 2 nederste, de kommer til at se mærkelige ud. Og det er simpelthen fordi, der mangler et beslag. Det beslag, det er stadigvæk til pulverlak. Så det kan jeg ikke gøre så meget ved lige nu. Gør vi lige. Så jeg lægger den her derop. Alle pakflader, de får altså lige bare lige turen med bremserens her. De er alle sammen fået en tur med Scotch-Brite inden alt det her. Det her det er bare lige for peace of mind. Godt. Så kan vi hægte dig på. Skal vi se her. Gør vi sådan her.
Se om ikke den har lyst til at være der. Og den her har lyst til at være der. Der var jeg heldig. Sådan der. Og de 2 bolde her, de hører til hernede. Og de ser lidt lange ud nu. Men igen, der mangler et beslag, jeg ikke har fået tilbage endnu. Så det kan jeg ikke gøre så meget ved. Så den bliver ikke spændt fast nu. Den bliver bare lige sat på. Godt. Så har vi. Jeg har et beslag hernede til. Det kunne jeg jo lige sætte på. Det er her. Det beslag, der sidder hernede i bunden, det holder, hydraulikslangerne til servostyringen. De ligger i det her beslag her. Fordi tandstangen, den sidder på bagsiden af motoren. Og så kører slangerne med herhen. Og så sidder pumpen til servopumpen. Den sidder herhen. Godt. Jamen allerede nu begynder det jo at ligne noget. Jeg har også rotordækslet. Jeg har bare ikke, vakuumdelen til tændingen lige nu. Den er også afsted til zink. Men vi kan få sat en stus på herop. Vi kan få sat nogle tændrør i. Jamen lige hvor det går. Jeg har også beslagene herover vi kan sætte på. Jeg har noget dæksel herude, vi kan sætte på. Der er masser at gå til. Godt. Det vi så har, det er den her. Og den har jeg ikke fundet bolde til endnu. Og hvorfor har jeg ikke det? Godt. Og den har også en O-ring, og ergo vil jeg gerne lige have bare en lille bitte smule olie på den. Det er så minimalt. Det er bare nok. Godt. Og hvordan er det, du vender, lille kammerat? Du vender sådan der. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Perfekt. Og så har vi simpelthen også 4 tændrør. Se om ikke vi lige kan få dem i også. Det ville da være dejligt. Hvor det går, hva'? Yes. Yes. Godt.
så tror jeg kun, jeg har en ting mere lige nu, jeg kan sætte på fronten. Og det er faktisk det beslag her. Det beslag, det skal sidde her. Og det skal så sidde sammen med noget andet, der sidder herude på siden. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at få sat de støtter i heroppe. Jeg har ikke møtrykkerne, de er også afsted til zink. Så vi bare lige kan få ventildækslet lagt på i grove træk. Fordi så kan vi begynde at flytte os ud til nogle af siderne og til bagenden. Så så I lige mig sætte støtterne i her. Og igen, jeg har ikke møtrykkerne, så jeg kan ikke komme ret meget længere i dag. Men vi skal lige have det her splash-skjold. Det skal lige op og ligge, og jeg kan aldrig huske, hvad vej det vender. Sådan der. Så har jeg et nymalet ventildæksel. Men inden da, så har vi lige en pakning. Og den pakning her, den bliver ikke permanent sat fast lige nu. Fordi når jeg ikke har møtrykkerne, så kan jeg lige så godt lige tage den bare en lille smule med ro. Nu er det bare lige for at få lukket motoren godt til, så jeg ikke behøver at have den til at stå herovre i en sæk længere. Sådan der. Prøv at se her. Skub den lidt. Det begynder altså lige så stille at ligne en motor, det her. Nå, jamen, jeg har noget på siden, jeg kan få på. Så lad os da bare se, om ikke vi kan gøre noget ved det. Jeg har lige krog og hængsel her til generator, jeg kan få på. Og 2 sekunder. Så har jeg det her skjold, jeg kan få på. Så vi lige gør sådan her. Således. Så har jeg det her skjold, som skal sidde sådan her. Og sådan her. Og det skal jeg lige have rykket rundt i, fordi jeg har den her, der skal passe hernede. Sådan der. Sådan der. Så har vi lige en bold der, jeg ved, der skal sidde der på et tidspunkt. Så kan jeg ikke gøre så forfærdeligt meget mere på den side her i dag. Jeg kan lige skrue den her i til remstrammer. Den ved jeg, at den skal sidde der. Men, gør vi lige sådan her. Det her, det er mere eller mindre, hvad jeg kan gøre på den side her i dag. Jeg kan få et knasthjul på heroppe. Men alt det hernede, det kan jeg ikke samle, fordi jeg mangler boltene til krumtapsdækslet hernede. Så mangler jeg beslag foran, jeg mangler beslaget bagpå. Jeg har en servopump, den kan jeg heller ikke helt få på endnu,
fordi jeg kommer i kamulage med de bolde her. Så har vi en vandstus på den anden side, vi kan sætte på, og så kan vi begynde at kigge på indsugning og udstødning. Så tingene går lige så stille. Men hvor bliver det lækkert, det her. Hvad siger vi? Jeg er fan. Sådan der, folkens. Jeg havde lige en mikrofon, der løb tør for strøm. Jeg har monteret nogle små ting i mellemtiden. Ikke noget vildt og voldsomt. Ikke noget, der behøver en masse filmtid. Men jeg tænker, at jeg lige vil vise jer, hvor vi stopper hen for i dag. I så vandpump blive monteret, oliefilterkonsol, alt det her. Det jeg så har monteret i mellemtiden, det er, jeg ser her, alle de her skjolde her, generatorbbeslag, de forskellige knasthjul, remhjul, tandremshjul. Så har jeg monteret remstrammer, den sidder bare løst på, så den er ikke monteret endnu. Så har jeg monteret et par køleslanger. Kølerøret herovre sidder løst. Beslaget herunder. Og fordellerdæksel, tændrørskabler. Alt det her op, det er også monteret løsligt. Jeg skal nok lige lave en montage, hvor vi lige filmer hen over det hele. Så kan jeg prøve at se, om jeg kan vende den lidt om her. Se nu der. Der er monteret udstødningsmanifold, indsugningsmanifold. Og når jeg siger monteret, så betyder det, at de her ting de bliver skruet af igen, fordi jeg mangler de her 8 støtter til udstødning. Så den er bare lige sat fast med 4 bolde, for lige at se, hvordan det hele det passede. Og det samme med indsugningsmanifolden. Indsugningsmanifolden kan jeg sagtens montere permanent nu, for jeg har alle pakninger, jeg har alt til det. Men så kan jeg ikke komme til at montere de her udstødningsstøtter. Så det bliver lige skruet af igen, når vi når derhen, og jeg har fået fat i de her støtter. Jeg har nye pakninger til udstødning, jeg har nye pakninger til det hele. Der mangler at blive svejst et flexrør og en reduktion på her. Flexrøret er bestilt, så der sker noget hele tiden, og det var ikke ret mange dage, før den motor her, den er færdig. Så er der nogle andre ting, der skal ske over ved bilen, og hvis I har set en lille smule i baggrunden på bilen, så ved I, hvad det er, der skal ske. Jeg gider ikke fortælle for meget om det, før vi når derhen til. Men det her, det begynder med hende og se godt ud. Jeg er elle vild med, hvordan det her, det er endt. Det har været sindssygt arbejde, og det har været meget mere arbejde, end jeg troede. Men problemet er, at når man går i gang med sådan noget her, så kan man ikke rigtig stoppe igen. Har man taget et beslag, har man taget en bolt, har man taget en slange, et spændebånd og gjort pænt og lækkert, så føler man ikke længere, at man kan montere de gamle og de grimme. Så det har været en slåskamp op i hovedet for at finde ud af, hvor stopper vi henne. Og det har jo så bare vist sig, at vi stopper ikke. Det hele bliver lækkert, og blok er malet, topstykker er renset ned og malet, planslæbet, ny toppakning, nye strækbolde, nyt alt, ventildækselpakning, pakninger på alt, hvad der overhovedet er at komme til her på motoren. Det er nyt. Alle bolde galvaniseret, eller zinkbehandlet, zinkgalvaniseret, kald det hvad du vil. Vandpoleret forskellige ting, malet forskellige ting, pulverlakeret forskellige ting. Ja. Jeg er helt vild med det her. Lad mig lige prøve at høre, hvad I tænker om det her. Er jeg sindssyg for at gøre det her? Jeg ved godt, der er nogle enkelte ting på det her, der ikke er tidskorrekt, og der ikke er, som det var for fabrikken, vandrøret for eksempel, det skal ikke være guldzink. Spændbåndene skal heller ikke. Men jeg havde det bare sådan, når jeg er i gang med det her, så for mig gør det ikke noget. Jeg skal lige have den sorte kap her til igen, bare for at der ikke kommer for mange farver i. Der er kommet ny oliepind i, og det var faktisk ikke helt med vilje. Det var faktisk, fordi jeg kom til at knække den gamle. Følerne her, det er de gamle. Jeg gør meget sådan her. Det er de gamle, fordi de røg på i starten af året, så de fejler ingenting. De bliver siddende.
olieføler sat i. Olieføler herover sat i. Det her, det bliver i min optik rigtig, rigtig lækkert. Men I må meget, meget, meget gerne kommentere og sige, hvad I synes. Jeg har brug for det her hypet rigtig meget op. Jeg har været en lille bitte smule slået ud omkring alt det her YouTube og sociale medier og sådan noget, fordi det er så svært at få fat. Det er så lille et publikum til sådan noget som det her. Så de af jer, der gider at hjælpe med at dele det på Instagram, Facebook-grupper, hvad I nu end bruger, der kunne være interesseret i sådan noget her, så prøv lige at hjælpe mig med at få delt det her, få komme ud over dørtrinet, så vi kan få vokset den her kanal her. Jeg mangler ikke ret meget for at nå 3.000 på Instagram. Jeg mangler ikke ret meget for at nå 2.300 på YouTube. Jeg vil bare gerne have det vokset op, så vi kan lege med nogle store folk, og vi kan gøre det her større for jer. Jeg har ikke hverken Porsche, Bugatti, Lamborghini, Ferrari eller et eller andet sindssygt, som jeg ved rigtig mange unge mennesker gerne vil kigge på. Jeg har en gammel Golf 2'er, som bliver forkælet i hovedet og ryge. Så hvis I hjælper mig, så hjælper jeg jer. Det her, det er jo en gratis ting, man laver, når man laver YouTube og sociale medier. Jeg får ikke noget ud af det, kroner og øremæssigt. Jeg får lidt eksponering. Så hjælp mig med at hjælpe jer, så bliver vi alle sammen glade. Det her, det er indtil videre min motor. Jeg skal nok lave et afsnit mere, når vi får monteret de sidste ting, og den bliver færdig. Jeg mangler stadig min gearkasse. Så det var det for i dag. Ha' et sindssygt godt nytår. Kom nu sikkert ind i det nye år, og så ses vi på den anden side. Ha' en god dag.